Hej og velkommen til Rybners Handelsskole, læren om butiksindretning, de 5 L'er. Jeg hedder Lena Marie Skovning, og jeg vil lige fortælle dig lidt omkring butiksindretning og de 5 L'er. Grundlæggende handler butiksindretningen egentlig om store management og space management. Hvordan leder vi kunderne rundt i butikken generelt, og hvordan leder vi dem omkring, hvordan indretter vi hyldepladserne i butikken for at opnå den allerstørst mulige salg til kunderne, og kundernes oplevelse bliver optimeret bedst muligt. Det viser sig rent faktisk, at når kunderne kommer ind i vores butikker, så 80% af kundernes endelige købsbeslutning bliver først truffet i butikkerne. Og det gør det, fordi kunderne bliver påvirket og manipuleret, på den gode måde selvfølgelig, af butikkerne, og fordi de er så dygtige til at stille varerne på de rigtige placeringer med de rigtige hjælpemidler. Det er det, de 5 L'er handler om, og det vil du høre mere om her. De 5 L'er hedder lys, lyd, luft, layout og liv. Overordnet, som jeg sagde før, handler det om butiksindretningen på de enkelte butikker, og det er alt fra en lille guldsmed til store Bilka. Lys. Hvad vil vi opnå med lyset i butikken? Vi kan påvirke vores kunder ved at skabe den rette stemning med lyset omkring nogle varegrupper, for eksempel vi vil have fokus på, eller vi vil bruge naturligt lys og skabe et naturligt rum, eller man kan sætte farvet lys ind for at påvirke kunderne at skabe lidt mere hulestemning i butikken. Lyd. Hvad kan påvirke kunderne omkring lyden? Lyden påvirker kunderne på en behagelig måde og gør, at kunderne bliver beroliget og har en god oplevelse. Det kan man gøre enten ved at have musik eller musak. Men forestil jer, at der er en DJ, der står og pumper noget musik ud, så har man også en helt anden stemning i butikken. Det kan også være lyden af medarbejdere, der arbejder eller fylder varer på plads. Det kan være lyden af kunder, der er glade, der går rundt og handler. Luften betyder også rigtig meget i butikken, for det påvirker også kunderne. Duft, for eksempel kan du forestille dig at komme ind i en Matas-butik, hvor duften er meget stærk af for eksempel parfume. Duften af friskbragt brød. Er der luft omkring varerne? Altså, er der plads på stativerne? Er der plads til kundernes kundevogne? For eksempel i Bilka, hvor der er masser af plads. Og for eksempel i den lille guldsmed eller en lille specialvarebutik, hvor kunden bliver guidet ind på samme måde, samme sted, så kunderne ved, hvor de skal stå, men der er ikke ret meget plads, hvor man måske skal stå i kø. Er der nogle varer, der er placeret, for eksempel i bageren her, bag ved kunderne, hvor de står i kø, så de kan blive påvirket til at lige købe lidt ekstra, end det de har forestillet sig at købe. Så luften har også en betydning. Layout. Butikkens layout handler simpelthen om, at fra start af, når man møder butikken ude foran, så passer logoet og vinduernes udstilling sammen med butikkens indretning indenfor. Det handler om, at man skal skabe en rød tråd, som er gældende hele vejen igennem, så kunden har oplevelsen af, at det her passer sammen. Man bliver ikke forvirret, og det virker ikke rodet og uoverskueligt. Man påvirkes meget af kundestrømmen. Butikken indretter gangarealerne, så man ved præcis, hvad vej man skal gå eller kan gå, og det passer sammen, og det ser ordentligt ud i forhold til butikkens øvrige interiør, altså hylder og borde, og varegrupperne og deres skiltning for eksempel. Til sidst, i de 5 L'er, kommer vi til liv, og der handler det om, de aktiviteter, der sker i butikken, det øger også salget. For eksempel kan man høre, at der er mange kunder. For eksempel kan man høre, at igen, som vi talte om før, at der er medarbejdere. Man ser, at der er medarbejdere, der fylder varer op, i stedet for at de står ved kassen og venter på, at der kommer kunder ind. Det giver ikke en god følelse af liv. Selvfølgelig er der også det sidste, at man laver nogle events, så man får skabt nogle begivenheder i butikken, så kunderne føler, at man gør noget ekstra for kunderne og giver en særlig oplevelse. Det var alt, hvad der var omkring de 5 L'er, som jo hedder lys, lyd, luft, layout og liv. Rigtig god arbejdslyst med de 5 L'er og butiksindretning. Tak for nu.